I vores samtale med Eigil og Rigmor er vi nået til 1937, og vi er på Ulriksdal. Og Eigil, her arbejder du i kalkgraven ved Flindingen. Ja. Og hvad fik dig til at søge arbejde der? Det var fordi han... Ja, der var min svar. Han var der, han arbejdede der. Han var sgu derfor. Ja. Det var ham, der skabte mig derhen. Ja. Men sig mig engang, når man graver, det kaldte man grave dengang. Hvad brugte man det til? Ja, det blev brugt, det blev, vi gravede op i sådan nogle tipvogne, og så blev det kørt op i sådan en lage. Og der lagde de så det, og det skulle ligge tørre. Så når det var rigtig tørre, så blev det så kommet i sådan en knuser. Og så blev det sådan til mel, ligesom mel jo. Ja. Der brugte de noget til at bruge til køerne også, du ved. Ja, det gjorde de sgu. De fik sådan noget i. Når de fik råblære, så strøg de sådan noget kaldt på os. Sådan noget, jo. Men der må der have været meget flint eller sådan noget i, var der ikke det? Jo, det var der. Der var mange sådan små flintstæb. Det opdagede de også til sidst. Du. Så ville de sgu ikke købe til køerne mere. Mm. Men hvordan var arbejdet i sådan et kaldkrav? Ja, det var sgu strengt. Du. Det var lige der i varme tid. Jo. Det var der, så der var sgu slavere med det der. Hvis vi, jeg tror, vi fik en krone for at læse sådan en tipvogn med kaldt, når vi gravede det op, du ved, så blev de kørt op i verden, og det skulle ligge tørre. Men det var kraftigt strengt at grave op, jo. Der skulle sådan noget særligt kunst til at grave det op på. Hvis vi kunne grave det sådan i ledninger, du ved, sådan i lavene, så var det nemmere. Nå, det kunne ikke sådan lige grave ned, jo. Det var der, vi ikke kunne få op, jo. Nej, det var sgu, der skulle sådan en vis tog til at grave i det rundt. Kunne I arbejde hele dagen? Ja, det kunne vi godt. I har ikke pause? Ja, der var samtidig, når det var rigtig varmt, så begyndte vi tidligere om morgenen, så holdt vi nogle lange middagspauser. Lige da i varme tid der. Men der var fandme en varme, der gået dernede. Ja. Det var der sgu. Jo, det var. Ja. Men det var min søsters... Det var Møller Andersen, der hen i resten, der havde der en kaldgård der lige dengang. Der skulle meget til. Jeg skulle noget væske til. Ja, det skulle jeg. Ja, så gik her og drak. Ja, vi drikker det rådne vand, der siger det der vand. I kanterne, du ved. Det var sgu ikke sundt. Ja, 2-3 gange har vi været ved at dø af det der. Det var sgu ikke sundt, det der rådne kaldt vand. Jamen, drak I... De drak af kaldt vand? Ja, det gjorde vi sgu. Vi var sgu tørst, når vi gik dernede. Og vi kunne ikke slæbe alt øl med os, når vi kunne drikke næsten. Så vi var nødt til at drikke lidt vand en gang imellem. Nej, det var ikke sundt. Det var det altså ikke. Nej. Men vi har overlevet det. Så der gik jeg lige ja, der er ikke noget, der bier på os. Nej, og I flytter jo noget, fordi efter Ulriksdal, så flytter I til Pommergården i Godsted. Ja, der var vi 9-3 år som formester. Der var du formester? Ja, der var jeg formester, ja. Men det har jo ikke været det, du har beskæftiget dig mest med, det at passe dyr, har det? Nej, det har været mest som arbejdsmand. Nej, det var bare sådan, der har vi lyst til at prøve det, og bare formester det her, så... Der var vi sgu i 3 år hos Knudsen der. Vi fik en lille dreng, mens vi var der, men han drog den i Øjbølsø. Gjorde han det? 14 år. Ja, har jeg været mange år siden. Der er jo så dumt, han har kraft det, og min. Hans far må selv bære ham hjem lige så langsomt herfra op til landvejen. Han havde på Pommegården der, det var sådan en skråt over til siden. Hans far har kunne høre, hvordan han skreg, da han faldt i vandet. Han var en særlig nedfisk, han kom op. Ja. Og må bære ham hjem. Ja, må han bære ham hjem. Ja, nej, der var ikke nogen regn her, de kunne ikke nogen regn. Jeg var der deroppe, da hun fik ham der, og vi var til Brøndum deroppe. Ja, hos ham, ja. Der var jeg kraftigt blev så fuld, så da jeg skulle gå igennem det, så vidste jeg ikke, hvad jeg sige skulle, for det var bare. Men på Pommergården, Rigmor, der er du er malkepige, du går også i roerne, og du høster og alt muligt. Ja, ja. Det må have været enormt hårdt. Nej, det var det. Jeg har altid gået sådan. Ja, vi passer jo altid over sådan noget, den gang. Der er vi ved nu. Det gjorde vi sgu. Men jeg har aldrig taget nogen sted. Nej, for så går det via til Krængegården. Ja. I 1939. Ja. Og derefter går det til Bremersvold. Ja. Og så til Kærstrup. Og så til Kærstrup, ja. Ja. Jeg kommer tit til at tænke på, med alt det flytteri. Det var meget sjovt. Ja. Vidste du nogensinde, Eigil, hvor du boede henne som tiger? Nej, som tiger. Nej, et gatter måtte jeg da på vej af mor. Nej. Der vidste jeg ikke, hvor jeg boede. Nej, der vidste jeg sgu ikke, hvor jeg boede. Der kørte hun på vej mod mig og aften, fordi jeg vidste ikke, hvor hun var flyttet om dagen, mens jeg var på arbejde. Ja.
Det var det, hvor vi fik kaffe og havde gæster om aftenen. Ja, det var det. Han kom hjem, tror jeg, skulle til at læse med mig. Det var en vej i orden, og ja, vi hørte fjernsyn, og vi drak kaffe. Ja, det gjorde vi. Det var Holger Olsens deroppe. Det gjorde vi. Paula og Hola og Holger. Ja. De boede lige der, den ene dengang. Ja. Og vi så mødte jeg Paula, så sagde jeg til Paula, ikke kan da komme op og få kaffe i aften. Ja. Men hun havde tænkt, nej, de er lige kommet ind. Men hun kiggede noget, da hun kom ind. Der var stået kaffe på bordet og hele. Så han gik der og kom hjem fra arbejde. Men på Kærstrup, Rigmor, der blev du oldfru hos Frederiksen. Frederiksen. Ja. Ja. Hvordan var det? Det var også sjovt. Men altså, det var bare fordi hans... Da hende, der var der, hun kom på sygehus og fik taget to tæer. Så kunne hun ikke komme mere. Og så ville hun så gerne have mig deroppe. Ja. Jeg gået op i jordpinde et par gange, mens hun var syg. Ja. Det var en, hun boede lige i Holby. Men så kom hun jo ikke komme mere. Og så ville hun så gerne have, at jeg skulle blive der. Og det ville jeg også godt. Men så skulle Egil, han skulle... Og jeg skulle have... Han skulle altså passe haven. I bygningen derovre ved haven. Der var hest der var sådan en bygning til, der, hvor ham kusken her boede jo. Så skulle vi bo derovre bag mig. Det ville jeg kraftigt ikke. Var det ikke en god bolig der? Jo, for at se, der var ingen opvægning. Men du kan godt se, at børnene begynder at blive... Nu var pigen 14, og drengen var 16. Det er heller ikke så sjovt at have sådan to rej omkring slottet hele tiden. Det er ikke så sjovt. Nej, jeg tænkte, det ville kraftigt ikke. Så det ville han ikke. Så hvor flyttede vi så ind? Det kan ikke ud. Men altså, da jeg på Kærstrup, det er jo i slutningen... Ja. Altså, I er der nogle år, og det er i slutningen af krigen også. Ja, ja. Ja. Krigen holdt op, da vi var på Bornholm sidste gang. Nej, det er anden på Kærstrup. Ja, ja. Ja, på Kærstrup. For der kom de hjem. Der sad alle tyskerne derude ved voldgraven der. Og ja. Det kunne fruen kræste dem ikke lige, du. Nå. Det kunne hun nej, det er ikke noget at sige til, men de boede jo på landet, du vil sige. Ja. Der var mange tyskere der på Kærstrup. Ja. De har overtaget landet dernede på Kærstrup. Ja. Af flygtninge. Ja. Og de kørte der til Majbo. Ja. De her mange af dem, de har sådan en lille vog, de har lavet, og så kørte de. Jamen, det var da tyskerne havde kapituleret, og så... Ja, det var det. Så boede de, som sagt, på... Men de må jo ikke blive der. Så de boede der nogle dage. Ja. Som jo vores nabo, han købte der en jagt deroppe, og han købte en patron, hvad hedder det, en pøs. Ja, de købte. Og de, ham, der de, købte. De er med alt, jeg sagde jo. Ja. Det, de kunne tjene et par ører på, det er der og klart. Og vores nabo har købt en meget fin jakke, da så jeg kom ind, så var den fuldstændig fuld med lus. Så smed konen den ud. Og så købte der en revolver. Ja. Og der stod de hjemme i vores have skø, hans, og skø hernede over marken der. Og der var lige ved at ramse i far. Ja, kan du? Johans, ja. Hans skø, så røg jeg ned på en af de der spor. Jagtspor. Ja, på skinnen, så gik køben jo lige over ved deres hus, jo. Ja, for den røg ned i skinnen, og så op igen, og så er han nede og gå ned i huset, hvor de stod. Det var hans svar. Han svarede, hvad fanden er det i lov, hvad skyder I sådan, hvor tager han så til hus? Det var noget, de købte hos tyskerne. Så må vi jo holde op med det. Ja. Hvordan var det ellers på Kærstrup? Og det var så mækkert. Der var sgu ikke noget værd. Der var ikke noget værd. Nej, det der var så mækkert. Men du kunne godt lide at være der, Rigmor? Jeg kunne godt lide at være der. Ja, det var sgu mækkert. Og havde vi kommet derop, så havde vi også været der. Det er meget muligt. Men det mener du? Ja. Det er sgu meget muligt. Men så tænker jeg også... Det var jo sådan nogle gamle nogen. Det var, var jo gamle. De var jo gamle alle tre. Ja. Og hun havde en søster på, der også dengang brugte den der. Ja. Og de var nej, det var hans søster. Ja, hans søster, ja. De var tre gamle. De var over 80 og alle tre. Ja, det var de. Og så skulle jeg lave mad til hende og Listeren. Altså, jeg skulle op klokken 7 lave morgenkær, for de ville altid have Nyberg boller om morgenen. Så vi her, jeg skulle spise derovre også, jo. Ja, altså... Sådan nogle gamle, når de ringer, hvad fanden, jeg har kraft, det er ikke fundet noget i. Nå, du er forvirret, hvad du skulle selvfølgelig spise sammen med dem. Du skulle spise den hos mig. Nej, men alligevel. Men altså, det var mig... Men jeg snøede hende, for hun... Når vi skulle sætte... Så sagde hun, du skal tage det op,
mor Andersen, du skal til derop. Så tog jeg lidt rigeligt, for de fik jo en halv ko af gangen, eller han gris af gangen, ikke? Ja, hun kunne sgu ikke se, hvad der var på. Lige så, hvis vi skulle have kyllinger, så ja. så nu tager det. Og fru Andersen, nu tager de der op til vores til middag. Ja, så tog gerne en mere til, til pigen og mig. De har jo rigtig. Og hun vidste jo, hun kom jo aldrig i kælderen. De er meget hun næsten ikke gå. Nej, det og de er også døde alle tre nu, ikke? Jo. Hvad? De er døde. De er døde alle tre nu. Ja, det er det. Men hun var meget, meget flink. Der var ikke noget med at rappe for. Men de brugte men, ikke noget selv, jo. De var jo sådan nej, med nære. Det var skulle være kotletter, så måtte jeg kun tage tre ud. Ja. Altså så til dem. Hun stod ikke, og hun stod til os, men det gjorde jeg bare, og så, det gjorde jeg. Den anden... Hvor hun kom aldrig ned og se, hvor mad der var, og hvor var hun tog, eller noget, det så hun aldrig hørte. Den anden pige, der var før mig, hun var mobilig. Der måtte vi ikke, det var før jeg kom, altså da jeg så begyndte ned, hun var så bare for en så fanden for det hellige kors. Ja, det var hun. Og ved hvad, vi måtte, hun tog ikke mere ud, så vi fik næsten ikke noget med pigerne i køkken. Nej, det tror jeg da, fanden. Det gjorde hende fra Hemmingsen. Kan du ikke huske ham, der havde det statshus oppe ved Holbæk Kirke? Harald Hemmingsen, der boede der. Ah, det er mange år siden. Det var hans kone, der var nede der engang jo. Jo, men, der, men pigen der, hun var meget utig for hun kunne da bare tage lidt op. Da jeg så kom i stedet for hende der, så fik vi med. Men så kommer vi frem til 48, og så beslutter I jer for, at vi køber hus. Ja. Og hvorfor gør I det? Ja, fordi jeg sagde, at nu har vi flakset meget omkring, nu kan vi godt få lidt roligt. Og så købte vi det gamle deroppe, men vi var opse på det et par gange, for det var... I køber huset op i Borsø, og for den, der er kendt i Borsø, så er det det gamle... Asyl. Ja. Det er det gamle asyl, og det gamle hospital. Ja, det er det gamle hospital. Det er bygget i 1703. Ja. Der er det bygget. For der står ind på Nationalmuseum, der står en... figur, en mand, der står, som har stået deroppe foran døren, og så står der skilt deroppe, hvor der står asyl, 1703. Det var Sørald, der havde det. Ja, og der Sørald, der har lavet det by. Ja. Så. Men der flyttede I så op, og for det vil sige, nu vil du ikke ud og tjene på gårdene mere. Nej, så var det min hjem, det var lidt finere på dig, og så går jeg ud til byen. Ej, men det kan også blive... Men man kan jo sige, at I har flyttet mange gange. Ja, ja, det har vi. Vi har flyttet mange gange. Det har vi kraftigt. Der var altså ikke noget, der sådan bandt jer. Altså, hvad fik jeg sådan til at bare sige, nu skal vi væk igen, og nu skal der nyt sted hen? Nej. Det har aldrig rørt os. Vi prøver det har aldrig rørt os, på det vi skulle. Vi prøver at høre nyt hele tiden. Ja. Og det var meget sjovt. Ja. Det. Og så er jeg så blevet... Jeg var der... ældre dengang, hun blev konfirmeret, ikke sandt? Nej, men altså, så sker der det, Rigmor, I flytter til Borsø, det er 48, og så får du arbejde igen. Så fik jeg først arbejde ude med Ejbo. Der arbejder jeg i nogle år. Ja, jeg arbejder ved 6 år hos boghandleren. Nej, hvad hedder Bobby? På sukkerfabrikken. Men hun var invalid, og der kørte jeg så ud i 6 år. Men så til sidst, så synes jeg, hun blev for skræbt. Jeg sygte til hende, alt hendes tøj. Der var ikke så meget med rengøring, men jeg sygte alt hendes tøj. Og til sidst, så blev hun lidt skræbt. Så sagde jeg, nu vil jeg ikke mere. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg blev tørst på en år. Der var et eller andet. Jo, jeg sygte en silkebluse. Og så næste morgen, så stod jeg og lavede lidt sjov med postmejen i køkkenet. Det kunne hun altså ikke tåle. Ja, en postmand, der gik på fabrikken. Det men det kunne hun altså ikke tåle. Det kunne hun sgu ikke og tåle. Så ringer hun, så gik jeg derop. Så siger hun, men hun sagde ikke noget om ham, det er Pilmand der. Ikke Pilmand, ikke? Jo, ja, Pilmand. Så der snakker hun ikke noget, så siger hun, Rigmor, ej, hun sagde fru Andersen. Fru Andersen, de kommer til at lave den der hægt om, for den sætter forkert. Så sagde jeg, det gør den altså ikke. Så siger hun, det gør den. Så sagde jeg, så skulle jeg vaske mine hænder, så skulle hun prøve den, så sagde jeg, prøv den. Men så skulle jeg vaske mine hænder, inden jeg begyndte, og hun prøvede den. Og der satte det rigtigt nok, som det skulle. Så tog jeg, da jeg så gik hen og vaske mine fingre der, så kom jeg til at tørre mig på hendes håndklæde. Det måtte jeg, for guds skyld. Nej, det må hun kraft, det så var hun nede og flyvede op og sagde, jamen, fru Arles, hvad gør de dog? De står der ikke og tørrer deres hænder på mig.
der havde jeg altså gjort det. Men jeg sagde ikke noget. Hun var jo syge elendig. Ja, hun men jeg sagde der ikke noget. Og så sagde jeg, at det passer altså ikke. Den skal altså sætte der, og der skal altså blive sættet. Jeg flytter ikke den. Nå. Så gik jeg ned, og vi skulle have frem om aftenen. Vi skulle være 14-15 stykker til at spise om aftenen. For ellers havde jeg kørt hjem med det samme. Men, jamen, du har det jo med at sige, hvis ikke, du er jo hurtig til at træffe beslutninger. Ja, ja. Men så... Hvis man har været bagholder der på fabrikken, ja. Men så tager jeg det og lige med, nu laver du det i dag. Nu har jeg lov at have de frem om aftenen, de 14 gæster. Og der skulle jeg smøre masser, og jeg passede mig hele dagen, og der gik jeg. Jeg stod ikke om noget. Så da jeg gjorde det om aftenen, det var fredag aften, så jeg gjorde det, så kom bagholder ud med penge til mig. Og jeg sagde ikke noget, jeg kører så hjem. Så ventede jeg mig næsten lørdag morgen, men jeg blev hjemme så. Så var det forbi. Så kom de så dernede. Og hun havde tænkt mig mange gange for at komme igen, men der gjorde jeg så ikke. Ja. Men så kommer du på sygehuset. Så kom jeg på sygehuset og arbejdede der sammen med Emmy og Musa at sige. For der var de en til at gøre rent. Og så siger Emmy til mig, ved du hvad, vil du ikke mere over på noget at sige? Hun kørte jo også på sygehuset. Så sagde jo, det vil jeg godt. Så frøken Kamper derop, hun var på sygehuset også og arbejde hende op og hilste. Og så blev vi enige om, så skulle jeg køre med hende. Så det var meget godt. Så kørte jeg med hende om morgenen, og så var vi... Der var jeg så ude i mange år på sygehuset. Men nu skal jeg lige høre, Ejgil, fordi at nu forlærer du jo også landbruget, Ejgil, og du kommer jo nu på sukkerfabrikken, men inden du kommer på sukkerfabrikken, så graver du også drejninger og sådan noget. Ja, jeg graver drejninger på skovene og rundt omkring på de forskellige gårde der også. Ja. Han var også nede og graver rundt ned på, da de byggede brusen. Nå ja, i byggede brusen, der kan vi nede og grave grund dernede også til brugsforeningen. Ja. Ja. Men Ejgil, det at grave drejning, det var jo hårdt arbejde. Ja, det var det. Særligt her i den lollandske lærejord. Ja, det var det sgu, men jeg tænkte sgu godt ved det. Det var på akkord, ikke? Jo, det var akkord, ja. Der fik vi vidst, hvor vi var midt, og vi gravede. Hvor meget kunne man grave på sådan en dag? Ja, det var sådan lidt forskelligt, du ligesom jordene var til og sådan noget. Ja. Okay. Jeg tjente meget godt ved det. Ja, det var næsten det, jeg tjente bedst ved. Ja, for det var jo på akkord. Ja, det var akkord. Det var det altid. Ja. Men der var jo også sådan, at I var jo nogle gange nogle stykker om det, altså man nogen gravede for, og nogen stak, og ja, jeg gravede jern med en grøst og stærte, du. Det tjente mig mest med. Det gjorde jeg altid. Ja. Men der var mange, de kunne ikke grave stærte, nej, de skulle altid bare to eller tre, du ved. Men de tjente sgu heller ikke ramme af, så. Det blev det ikke, blev det ikke hurtigere af? Nej, det gjorde det sgu ikke. Nej. Men Ejgil, så får du jo arbejde på sukkerfabrikken. Ja. Og det er det arbejde, du laver på sukkerfabrikken? Ja, det var lidt af alt slags, du. Det var kraftigt med lidt af alt. Og det er sukkerfabrikken i Majbo, vi nu taler om her? Ja, det var lidt af alt slags. Det mere, han gjorde, det var at køre med rotoget. Så kørte vi med rotoget, det er efter, hvor du ved, som togbyer. Ja. Og sådan noget, ja, det gjorde vi. Der har han kørt mig med. Ja. Hvordan... Hvad laver I på sådan et rotog? Ja, der var vi som togby, og så kørte vi jo sat vogne af, og de forskellige steder, han drogerne hjem fra de forskellige pladser og sådan noget. Gæring, og ja, vi kørte kraft, det er jo mange steder, han drog. Ja. Borsø, alt steder, ja. På Majbo. Ja, det var sgu meget spændende. Og ellers så bar du vel også sukker, ligesom mange gjorde dengang? Jo, så bare... Bare vi sukker der, så var der et ord, det er også, der bare vi også sukker. Der havde de så meget sukker, de kunne ikke blive af med derude, for bringe de ikke plads til det. Så kom de ud i lærerne på Nøbøl og Skovnæs og rundt omkring. Og så blev de kørt ud med de her rovvogne, du ved, på rovtoget. Så måtte vi bære det der op i lærerne og sådan noget. Det var kraftigt, jeg kom sådan, at jeg havde ligget derude i de her rovvogne om natten, så de her stik, det blev jo sådan... Knolde. Ja, det her sukker, du kan tro, det var at kunne mærke sig i nakken, når vi sådan en knolde i over nakken. Der var 200 brugsjækkene dengang, jo. Og så går jeg lidt roligt nu. Og det boede I så? Ja, så det bar I så hele dagen? Det bar vi, ja, så bar vi sgu sukker i flere dage der. Men din ryg må jo have kunnet holde til noget, for det er ikke nok, at du har fået sommer. Du må også have fået korn og alt til noget, når du var på. Ja, jeg har da været korn. Altså der, hvor jeg har tjæst lige stand på Nøbø de tre år, jeg var der.
Hver vinter, jeg bare der korn. Jeg vil her bære korn, jeg vil selv bære i rårene. Halmen presser og bage, du ved. Der satte de bære halmen, du ved. Halmknipperne. Der satte de an i manden og bandt det der, du ved. Men det røg jo af helvede til, hvis sådan en rån presser. Så skulle jeg i sæk overhovedet og slippe der. Nej, så ville jeg sgu hellere bære korn. Så jeg bare jern korn og ønsker der. Ja, det er jo altid. Du må have brugt mange, mange tons. Ja, jeg har kraftigt nu også brugt mange tons. Ja, på 18 dag. Og du har aldrig haft problemer med ryggen? Nej, det har jeg sgu aldrig. Nej, der var ingen af dem. Jeg har det. Det var sgu ikke. Ja. Men du arbejder så på, sukkerfabrikken i Sarskøbing, og du arbejder så, kommer du også til Nykøbing. Ja, ikke til Nykøbing, til Røv til. Du arbejder i Maribo, og så kommer du til Sarskøbing. Ja, det var her ikke ret længe. Nej, der kørte vi jo med roer der og sådan noget. Nå, det var for langt at køre. I sidste, der var for langt at køre på. Så var der kommet ned på. Der ville jeg sgu ikke mere. Så var der kommet ned på maskinfabrikken. Ja, så kom ned på maskinfabrikken. Og så kommer du på Holby Diesel, som det siger. Men sig mig, Ejgil, det at arbejde på en fabrik, og det at arbejde ude i landbruget, hvor I var sammen med mange af de kale og piger, der var, hvad var forskellen på det? Altså, hvor kunne du bedst lide at være? Ja, jeg kunne sgu næsten gå lige der som du. Ja, jeg var aldrig glæde. Jeg kunne være med til det hjemme. Ja. Var der mere liv på gårdene, eller? Ja, der var mere liv på gårdene dengang. Ja. Det var der. Og der var mange flere folk jo dengang. Nu er der ikke nogen folk på gårdene mere jo. Det er ikke alt mange folk, der er på gårdene. Nej, vi var mange dengang. Ja, for siden. Det var der sgu. Ja. Mm-hmm. Og som sagt, så var du også på Holeby Diesel. Hvor længe var du der? Ja, hvor længe var jeg, der fik jeg kraft i min gang hus. Ja, du har da i hvert fald været de der år, du har haft været til frokost. Du har været der 18 år. Ja. Nej, vi kan sige, nej, det har du ikke. Har været det 18 år siden, du... Ja, det er 18 år siden, han begyndte. Ja. Sådan var det. Men altså, nu har du jo heller ikke været nede i nogle år. Men Rigmor, jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Hvordan var det som kvinde? Du har jo haft uarbejde næsten hele tiden. Du har jo virkelig arbejdet ude dengang. Ja, det har jeg gjort altid. Og hvordan ser du så i dag, når du så ser kvinderne i dag, man siger, at kvinderne skal hjem og arbejde igen, dem der har lyst til det. Hvad synes du om det? Jeg synes, de skulle. Jeg synes, de skulle tvinges til at komme hjem. Nogle men du har jo selv arbejdet ude hele tiden. Ja, men det var andre tider. Der er jo så mange arbejdsløse. Og så synes jeg, altså der er mange af dem, jeg har ikke noget imod, altså deres børn bliver passet. Men når de er fri, nu kan vi sige sådan tider. Jeg er bare heroppe på det at sige. Nu har hun to børn i børnehave. Men Rigmor, og inden da skal jeg nok lige høre dig en gang, fordi at det var jo dengang også det med kvinderne og penge. Altså, I skulle vel spørge manden om at få lov at få penge dengang, ikke? Vi skulle stå og sige, må vi få 5 kroner, der må vi få 5 kroner. Men det lærte jeg hurtigt ham, at skulle det. De er det sgu slemt længere. Du kan tro, det lærte jeg ham hurtigt at holde op med. Men det gjorde det jo så til far og mor, ikke? Og så, mor havde aldrig penge. Så kom jeg hos hans tante og onkel i Majbo, lige efter vi var gift. Og der lærte jeg nemlig, hvordan jeg skulle bære mig. Da jeg så kom der, da jeg satte det ud, der er kæft, så siger Anna, jeg skal lige, hvad er der jo? Peter Kravs kone? Jo, Anna. Jo. Så sagde jeg så, ved du hvad, så hun, jeg skal lige have lidt penge til dig. Så tager hun op, og der lå hendes, der alle deres penge, og det hele. Så siger jeg sådan for sjov, så siger jeg, hvad fanden, har du penge hjem? Ja. Du har da ikke regnet med, at Peter skal købe med en mil. Nej, de var enige om, de skulle ligge der. Og så skulle I tage den begge to. Ja. Så kom I hjem, så sagde jeg til ham, sagde, så skal vi også have. Ja. Men ellers måtte du spørge om dem. Ja, så skulle jeg stå. Ja, ja. Så da jeg kom, så sagde næste morgen skulle jeg have 5 kroner. Det var jo kun 50 kroner. Ja. Ej, du får nogle dag. Hvad du brugt dem til? Hvad er det, hvad der er? Ja, du har alt det slet. Jamen, det var godt, jeg fik lært dig det. Ja. Nu har jeg aldrig noget valg. Vi har det godt, og vi har aldrig.
mange penge. Men Rimus, det var vel meget upræget dengang, at kvinderne måtte spørge deres mænd om penge? Ja, det var det. Det var jo sådan. Men kan I ikke se, hvorfor skal de gå med den på arbejde? Nej. Og vi andre skal undvære penge, stå og sige, vi har ikke nogen penge hjemme, dem regner jeg med i lommen. Er det ikke forkert da? Jo. Ja. Men sådan var det vel dengang? Det ved jeg godt, sådan var det. Det var det sgu. Men det er vel også derfor, at mange kvinder, de søgte på arbejde for at få deres egen penge. Ja, så nu er det noget andet, for nu kan de få, de kan jo klare nogle mænd i dag, at kvinderne, ikke? Ja. For de kan bare gå hjem fra, hvis det ikke de er været der. Ikke sant? De kan jo tjene fyren lige så godt som de andre. Men er det ikke en god ting, synes du? Nej. Lidt for mig, til at sige. Må du også aflevere dine penge, da dem du kom hjem med? Ja, nej, det gjorde jeg ikke. For ved du hvad? Nej. Da jeg begyndte på sygehuset, så skrev han min, så sagde jeg, hvor mange penge du fået? Der er mange. Så sagde jeg, ved du hvad, så det rager ikke dig. Du skal ikke skrive mine tanker, for de penge, jeg tjener, det er mine. Færdig. Ja. Sådan har jeg haft det. Ja. Det er rigtigt. Der var jo også en gang, hvor du skulle biografen, kan du huske? Ja, der gav mig 35 øre. Nej, jeg gav mig en kron. Nej, jeg gav dig det lige, der er en kron. Det kostede 35 øre, blev jeg lige der. Den fik jeg jo. Det er jo færdigt med en nøjse med nu. Nej. Så det er altså mig selv, der har lært ham. Hvorfor ville du ikke? Var det ikke godt nok da? Nej, han skal da ikke stå der. Når jeg selv har tjent 14 kroner på EU, så skal jeg da ikke stikke med jer med 35 øre, vel? Hvad skulle jeg have brugt penge til? Men hvad brugte mændene pengene til dengang? Det er jo drik op. Drik op. Blev der drukket mig dengang? Ja, ja, det var det. Jeg fortalte. Vi har aldrig på fredag, vi har aldrig været ene. Samtidig satte der 10, 12, 14 stykker nemme hos os og drak. Jeg var sgu noget af det, du. De tre. Det var vel måske den eneste adspredelse, der var? Ja, det var det. Jeg til os. Jamen, hvad, de kunne så godt lige komme hos os. Ja, det kunne de godt. Det var ikke noget værd. Det vil sige, altså sådan opfatter jeg det nu, det at sige, der var lige så meget drikkeri. Ja, det var der. Der var mere. Det var der kraft. Der var mere. Det var der sgu. Ja, det var der. Men der var ikke nogen, der lærte mærke selv dengang. Ja. Nej, det var sådan, ligesom det skulle være. Det skulle være. Det var det, fandme lige. Der var jeg, der hørte en gang på, som det her, og vi satte det over i grøsten der. Har vi lige ro, eller hvad har vi lavet? Okay. Og vi satte det og snakkede lidt, og så blev vi her, om vi skulle have en bajer. Kjomer, han boede ikke ret langt derhen, jo på hjørnet der. Og ham derinde har kørt derhen, og han sagde, at vi skulle bajer. Og da vi havde drukket derinde, så skulle vi da have en mere, jo. Så imens, så kom slagteren. Nej, bæren. Han kom først. Nej, bæren, han kom først, ja. Så sagde de så til Rimor, hvis du vil give kagen, så vil de give kagen. Ja. Ja, det gjorde hun da selvfølgelig. Så da vi har siddet der et stykke tid, ja, så kom slagteren jo. Han gjorde mestervognen dengang jo. Ja, hvis hun ville stage bøffer, så ville de give kød. Så fik vi da hende til at stage de her bøffer. Jamen, jeg har ikke nogen købmaskine. Tænker jeg. Nej, det har du ikke. Så sagde jeg, jeg har ingen købmaskine. Jeg vil ikke gå hen og hente dig ind. Så købte vi ind. Købmer, jeg har boet lige det her. Ja, så købte vi en købmaskine. Ja. Ja. Og der fik vi vores radio første gang. Ja, ja, for vi drak jo så hele aftenen. Det er lige med, der fik vi vores første radio. Så har der en her købt sig sådan en radio. Hvad fanden var det, vi havde købt? Ja, du er din Nej, jeg havde en gammel gramofon med det her store trak der. Så sagde han ved, at han var givet, at han skulle, den her købt på opbetalen. Den her radio der. Han skulle give 5 kroner om måneden. Så sagde han, skal vi ikke have den også? Så han sagde, jo, det kan vi da godt spørge. Jeg var givet, at den gramofon, der har jeg spillet nok på jo. Jo, det kan vi da godt sige. Så sagde han, ja, hvis jeg kunne bare betale via på det der. Ude i Norsk, hvor jeg har købt den. Så kunne vi bare bytte. Ja, ja, det kan vi godt sige. Og så lå de og satte radio, og det er lyn, og det er tordene, og de lå og kravlede op. Der skulle vi have de her lange antenner, der engang du ville til radioen, jo. Ja. Der lå de op på tordene. De lå op på stråtaget og kravlede rundt der, og det er tordene og lyn til andet. Vi kunne ikke se hvem andre. Og så de glemte på at ro og alt muligt. Det gik sgu meget godt alligevel. Men vi skal jo også snart til at snutte lidt, selvom snakken går godt. Men Rimor, du har jo altid været lidt ved tungebåndet,
og du er jo en af dem, der tager fat, hvis der er et eller andet. Ja. Og du har jo været en af dem, der har opvagt i GVR, når det drejer sig om det bus. Det ved jeg altså. Og det har jeg også sagt til dem. De må finde mig, som jeg er. Jeg skal nok sige til dem. Der er nogen, der siger, du er lidt rapkæftet. Ja, det siger jeg. For lige en dag, der er min rutbil chauffør. Ja. Han stod derude, så siger jeg så til ham, for her, nu har jeg holdt op, vist nok. Ja. Han var mobil over for Marti. Mm. Ja, har det været op for alt? Ja, det var op for alt. Ja. Så siger han så til mig, ved du hvad, siger jeg så. Jeg sagde, det er svært så godt, hun mødte i dag, vi snakker om, at han skulle holde op og alt det der. Så siger jeg så, der er godt, vi slipper dig, siger jeg som for sjov, ikke? Ja. For, jeg ved ikke, hvad jeg sagde til ham, der var et eller andet, så sagde jeg, jeg lige var lige efter dig, sagde jeg, for du er lige så rapkæftet som mig. Ja. Og du gør ikke, hvad der passer dig. Der er endda et sted, de kalder Rimur Stopste. Det er herinde. Ja, det er et af dem, du har sørget for at blive sat op. Ja, det er et, jeg har sørget. Og du har været aktiv med, at der skulle laves en ventesal nede i Holbæk. Ja, det har jeg også været med til. Og jeg har også været med til at få ventesalen op. Ja, så der mangler ikke. Du har stadigvæk gejsten i dig. Ja, ja. Og ved du, hvad jeg skal have? Jeg er lige glad. Jeg skal have en skur herhen. Det er det næste, du kæmper for? Ja. Men jeg kan ikke rigtig få fat i hende der, Lene Møller. For det er min bedste veninde. Nå. Får jeg fat i hende, så skal vi have sådan. Så er det næste, I skal i gang med. Ja. Men nu inden vi slutter her, hvordan synes du, jeres liv ellers har været? Har I været glad for det liv, I har haft? Ja, det har vi. Og der er aldrig nogen af os, der er glade. Mor, I har jo aldrig været fra hinanden i længere tid. Det har vi ikke. Nej. Har I aldrig været på ferie? Nej, eller det har vi aldrig. Og I har ikke været afsted hver for sig? Nej, aldrig. Det har vi ikke. Har du en god opskrift på, hvordan man kan holde sammen sådan? Opføre sig ordentligt. Er det også dit? Ja. Rikke? Ja. Jo, men vi kan jo godt til ret, og der er aldrig noget røg. Nogen til. Vi har aldrig været op og træs eller nogen ting. Har fået samtidig en ånd næsen, men det er det ikke. Åh, det hører jeg lige. Derfor kan jeg jo høre ret til, at man skal høre det. Ej, vi er nu været gift i 65 år, og vi vil sige mange tak, fordi vi nu kommer op. Vi har haft det godt, det synes jeg. Og det kan ikke nok have nogen klager, for jeg synes, de kan. Og de kan ikke klage på hverken, hvad vi laver eller noget. Altså rent, og vi har hverken husmagløs eller nogen som helst. Det det har vi ikke. Så vi ønsker jer alt godt fremover. Ja, det synes jeg. Men jeg mener bare så sådan... Vi skal have tak, fordi vi måtte være. Ja, tak. Nej, jeg synes bare, vi kan ikke klage.